Gnu. Gnader. I dag er der tid til en længe ventet video med hotten. Eller det er så en anden hot, vi har med. Yeah. Bare fredag. To. Og som fast tradition her på kanalen, så skal vi lige have nogle pillerpaller. Roberbi, kom med pillerpaller. Kom nu, Chen. Høj. Det er den dejlige ly. Nej. Nej. Høj. Værsgo. Høj. Nej. Ja, så deler vi lige ud, ja. Så hvad skal vi have malet i dag, Jeppe? Jamen, jamen, vi har jo sådan en mat sort spraymaling her. Så vi skal have malet hvor min mit variatorskjold her. Og så tænker vi, at vi skal male noget bremsegreb, som der er deroppe, som vi har slevet ned for ikke så lang tid siden. Lige nøjagtigt. Nej, kun et halvt år siden eller sådan noget, ikke Jeppe? Møj, hisse maskine. Det er lige meget, så. Og vi bliver nødt til at filme inderkameraet, fordi at det der normale kamera, det går i stykker. Ja, Jens han er taget hjem. Ja. Jens han er taget hjem for at spise. Han er taget hjem til Louise. Og så skal vi male grisetrynen også. Så nu vil Jeppe bare gå i gang med at skrue det af. Og det bliver med sådan en mat sort for XL Byg. Og så skal vi lige huske, at vi skal gå ind og følge vores Instagram, fordi der kan I være med til at bestemme. Og vores Snapchat. Ja, gå ind og bestemme, hvad for nogle videoer vi skal lave. Yes. Så gå ind og følge den. Der vil jo være link. In the description. Vær alene for mig selv endnu. Fuck falske mennesker, fuck penge endnu. Ingenting at fortælle endnu om de falske mennesker, jeg har gennemskuet. Vi er alene, og vi ved det godt. Sent i seng og tidlig op. Vi er alene, og vi ved det godt. Sent i seng og tidlig op. Vær alene for mig selv endnu. Fuck falske mennesker, fuck penge endnu. Ingenting at fortælle endnu om de falske mennesker, jeg har gennemskuet. Vi er alene, og vi ved det godt. Sent i seng og tidlig. Det er smørret, der gør det. Ja. Hvad laver vi her? Vi er ved at smøre lidt i noget. Nej, vi er ved at slive ned. Det kan være sådan en lortet trælsrød. Det kan vi kan se det et eller andet sted. Heroppe. Ja. Ja. Nu er vi lige ved at slive ned, så den kan blive mat sort. Yes. Ja. Yeah. Og kickstart skjold, det er ved at være slivet ned. Det vil være fint. Lidt så fint. Lidt så fint. Som hvad? Albinos forhud. Ja. Og vi gider ikke give grunde, fordi så bøs er vi ikke. Det spiller tid. Det er noget rigtigt bare i stedet for den grund. Det bliver hjernen død, det der skal. Du er hjernen død. Albumen skulle da ikke have med på videoen nu. Hvad for noget? Vi har lige bestilt pizza nu. Yeah. Så det kommer her om lidt. Yeah. Fandme ved at være sulten. Det er hårdt arbejde. Ja. Ja, her for et par dage siden, lige omkring juleaften, der lavede vi lige en brænder på min banegid. Den fik bare noget af det grønne energi ned i tanken, og så smed den ellers bare dækket rundt. Det får jeg lige en video af her. Vi sidder bare lige og stener lidt, og så venter på, at det tørrer, så vi lige tager det ind i det varme rum her. Og så, ja. Så den tager vi i morgen. Ja, det bliver sådan en kort video. Ja. Men nu smækker vi den bare op, fordi vi ikke rigtig mulighed for at lave mere her de næste par dage. Nej, så må vi få den længere ind næste gang. Ja, så kan vi lige ind og følge vores Instagram og tilføje vores Snapchat.